Er det sjovt? Frida? Du kan også få hende til at dreje hovedet. Frida! Kuk, kuk! Kom. Hvad var det? Hov. Ja, så du skal komme. Ja, Freja, ved du, jeg er klar nu, så vi kan køre hjem. Men... Hallo? Kasper? Kasper? Ja. Nej, du skal komme herind. Okay. Hov, var du i sengen? Nå, du godt, det var. Det er lidt sjovt. Det er lidt sjovt. Ja, der er en film, vi nærmest falder. Hvis du ikke falder fra, den er ikke så stor, den her seng. Det vil ikke være sjovt at falde ud over der. Nej. Wow, det flyver! Woo! Boy! Prøv igen. Okay. Prøv igen. Prøv igen. Prøv igen, Kasper. Prøv igen. Prøv igen. Okay, sidste gang. Plads det højt. Hvad? Højt. Højere? Ja. Prøv igen højere. Okay, aller sidste gang. Jeg med at ramme eller bylder. Prøv igen. Der er ikke mere. Ja. Okay, en gang. Det var højt. Prøv igen. Ja, nu kan du ikke komme højere, for så rammer du loftet. Jeg vil ikke igen højt. Nej. Ja. Okay, så er det også aller sidste gang. Aller sidste gang. Prøv igen. Prøv igen. Slut. Nu må du spørge, om Jacob han vil gøre det. Jakob, er du højere? Er du der vil højere? Er du der højere, Jakob? Er du højere op i luften? Vil du? Vil du? Jeg skal spørge. Okay, det vil jeg gerne. Vil du? Mhm. Nej, Kasper, du skal kun have en. Du skal kun have en. Så har jeg den grønne. Prøv at resten af Freja. Prøv at få den her. Jeg har fundet den her, Ron. Den er her. Det kan blive. Så jeg fange den her. Har du ikke en bold? Freja, prøv at stå sådan her med bilen. Ja! Jeg skal bruge den her. Og du skal også bruge den der. Skal jeg bruge den her? Ja. Hvad skal vi bruge den til? Brug til bolden, den der. Skal vi bruge til dem der? Ja, der. Så skal de herop. Altså, de må. Der. Har du prøvet det? Har du set det før, Freja? Ja. Se det.